Der var frøbyttedag på Dok 1 lørdag den 1. februar. Mange var mødt op for at snakke om planter og frø. Flere havde egne frø med, så man havde noget at bytte med. Men mange fik alligevel lidt frø med hjem. Det er jo et sted, hvor man kan komme, hvis man har nogle frø, og gerne vil have nogle andre. Altså, så vi er her. Vi kommer fra Landforeningen for Praktisk Økologi, og vi er sådan nogle frivillige, som har et havenetværk her i Aarhus. Og vi har så lavet det her arrangement, hvor vi deler vores haveglæde. Ja, i dag der er det lørdag, og der ja. Er I i Dok 1. Ja, det er vi. Ja, så vi står her. Nu har jeg for eksempel, jeg bor herinde i Latinakvarteret, ja. Men har en lille bitte have. Og jeg har så lige fået nogle frø af en anden, som havde nogle stavte rucola, ja. Som jeg gerne vil have med hjem ja. og plante derhjemme. Så der ligger ikke noget økonomi i det egentlig? Overhovedet ikke. Man bytter bare? Man bytter bare, ja, det gør man. Ja. Hvordan er det opstået, den idé? Altså det... Jamen altså, foreningen her har jo eksisteret siden 80'erne, og det der med sådan, at vi er en forening, hvor vi sådan hands-on deler praktisk erfaring. Ja. Altså hænderne ned i jorden, og så det er der jo ikke noget nyt i. Nej. Altså, jeg kan forstå, at I har sådan nogle arrangementer hvert år. Du stod lige og talte med en, sagde, at du skal komme til vores... særlige arrangement. Ja, men det er fordi, at det er en gang om året, så laver Praktisk Økologi en havefestival, og hvor vi mødes alle os, som interesserer os for alt muligt omkring det der med at dyrke, og så deler vi viden. Altså, og det kan være, at der er nogen, der ved noget om nogen om bier, og nogen ved noget om kompost, og nogen har måske anlagt en permakulturhave. Og så mødes vi, og så deler vi den der viden og bliver inspireret af hinanden. Hvis nu nogen, der ser det her, skulle være interesseret i at bytte frø, ja. Hvor kan man så se, hvor I er næste gang? Jamen altså næste gang, altså nu er det her sådan noget, vi gør en gang om året her på den her årstid, hvor vi begynder alle sammen at tænke, at nu skal vi snart i haven. Ja. Men inde på Praktisk Økologis hjemmeside, der kan man finde arrangementerne. Og vores lille havenetværk, det kan man også finde derinde. Ja. Men der er jo andre, der gør det her. Frøsamlerne gør det også. Så vi er ikke de eneste. Altså, vi er mange, som interesserer os for det der med ligesom at få mere liv i de der haver. Ja. Og også gøre det uden bæredygtighed og grøn omstilling. Altså, det er sådan det hele pakken, ikke?